Velkommen til den 20. episode og den 20. december af julekalenderen. Det er den 10. video. Vi sidder, og Alexander har fået presset mig til at sidde op i en kane. Vi sidder ved Storkespringvandet. Der er et flot julemarked. Og dagens emne, det er indvendingsbehandling. Jeg vil starte ud med et citat, som jeg ikke er enig i. Og det er, at kunden altid har ret. For det har de ikke. Ikke desto mindre, så handler det egentlig bund og grund om, at vi ikke skal diskutere med dem. Og vi skal gøre ekstra. Vi skal gøre noget ekstra for kunden. Og den del kan jeg egentlig også være enig i, det her med den ekstra service, og at vi ikke skal diskutere med kunden. Indvendingsbehandling er en naturlig del af salget. Hvis du sidder som sælger, så har du nok prøvet at få en indvending fra en kunde, og er oftest faktisk også positivt. Fordi kunden er aktiveret i den her samtale, i det her møde, du har, og kigger på både de positive ting, men også på faldgrupperne. Og det værste, du som sælger kan gøre, det er, at du med din helt egen grunde konsekvent bare trumfer igennem og siger, jamen hvorfor er det her det verdens bedste produkt? Indvending skal behandles på den måde, at du skal anerkende kunden. Anerkende kunden for, at de har fundet et sted, som de måske ikke personligt mener er passende for dem. Du skal anerkende dem for at have fundet, vil sige, fejlen. Og samtidig også for, at du forstår dem. Du behøver ikke at være enig, men du forstår dem i den vinkel, de har. Så det er den første del af indvendingsbehandling. Den næste del er også, at du prøver at vise dem din sag, din side af forretningen, så at sige. Kunden sidder på den anden side, kigger produktet igennem eksempelvis, og ser et sted, hvor de ikke er tilfreds. Så anerkender du dem for det, så sidder du over på din side og prøver at forklare dem, jamen, hvorfor er det her, som det er? Hvorfor det er faktisk måske i virkeligheden en god løsning? Og hvorfor kan det bruges på en anden måde, end kunden måske ikke har set? Og så er det rigtig vigtigt egentlig, at du bare prøver at belyse nogle vinkler. Og det kunne være med i sammenkobling med storytelling, som var et tidligere emne, netop på at komme med en god historie for en kunde. Du kan også i indvendingsbehandling komme dybere til grunds for det. Jeg vil sige, at der er en stor forskel på, hvor stort et produkt du sælger, til hvor meget du skal spørge ind til kunden i forhold til udfordringen på det her. Ikke desto mindre, så kan du stille nogle åbne spørgsmål til kunden, om hvad de mener, hvorfor det her er en større udfordring, hvor de måske kunne se noget positivt henne. I hvert fald kan du finde ved at stille spørgsmål, det kan være åbne spørgsmål. Så det er sådan den, man kan sige, forsimplede måde at behandle indvendinger på, det er at anerkende kundens udfordring. Ikke at være enig, men forstå dem, give dem den anerkendelse. Samtidig også at prøve at vise dem din sag af forretningen, din side. Og i sidste ende kan du også komme med nogle dybere spørgsmål ind til indvending, eller nogle spørgsmål, som får dig videre i mødet eller i samtalen, og får fokuset til et andet sted i produktet, eller noget andet positivt i virkeligheden. Det synes jeg skulle afprøve, og du må gerne skrive dem ned, de indvendinger, du har svært ved. Det handler så selv om, at du oftest vil få dem igen og igen. Specielt hvis det er nogle universelle produkter, hvor indvendingen vil være det samme, jamen så skriv dem ned, øv dig på dem, lær, og så afprøv dem. God fornøjelse.